så er vi klar til at få det hele ind i kabinettet, og det har vi fået pakket fint ud nu. Og jeg synes altid, det er lettest at arbejde med kabinettet, når jeg har fået alt det pillet af kabinettet, som jeg faktisk ikke skal bruge. Så jeg tænker, vi starter med at få pillet begge sider af. Og så skulle der gerne nede i bunden af kabinettet være en papkasse med skruer og ting og sager og tilbehør til det også. Så det her sidepanel, det har bare sådan en tomme skruer heromme. Og så er det jo selvfølgelig her er det glas, vi har. Rigtig lækkert at se på. Og det er skruet fast med de her fire her. Hvis vi starter med at lægge det ned, måske det er nok sikkert stændt, at vi har glasset af i hvert fald. Så skal vi sådan bare have de der... Du kan også bare hænge plastik af, hvis du vælger noget. Det skal altid tilfredsstillende følelse. Der. Ja, jamen dem, og så kan vi lægge dem her over på bordet, så de ikke bliver væk bagefter. Og der kan man sige, at fordelen ved hærdet glas, det er jo selvfølgelig, at det er, ja, som navnet antyder, hærdet, så det kan klare rigtig meget som udgangspunkt. Men man skal passe på kanterne af det, fordi hvis man kommer til at støde dem ind i et eller andet, det er der, at hærdet glas det er skrøbeligt. Og hvis det først går i stykker, så er det lidt ligesom en bilrude, så er det i stykker i 1000 stykker. Så man kan løfte den stille og roligt af, og så lægge den et sikkert sted hen. Vi kan måske lige lægge den over i sengen derovre, hvor den ligger. Det er sikkert der. Og så gør vi sådan set det samme med den anden side herom, og det er jo bare skruer, der er på den her side. Og hvis jeg ikke tager meget fejl, så er den der sådan festnede tomme skruer, som ikke løber nogen steder. Det er sådan en ting, som jeg aldrig nogensinde lærer at forstå, hvorfor det er, at producenterne de sætter tommelskruer på deres ting, men alligevel strammer dem så meget, at man faktisk bliver nødt til at bruge en skruetrækker alligevel. Så er det sådan lidt, ligegyldigt, synes jeg. Sådan. Vi skal ikke helt ud, de sidder fast i siden af den bunden kurve. Sådan. Så tager siden af, så ligger den til siden af sted også. Så er det lidt let at arbejde med. Der er jo selvfølgelig i kabinettet fra starten af en masse kabler, som er selvfølgelig til knapperne og de ting, der er på kabinettet her. Og som jeg sagde før, hernede i bunden har vi en kasse. Tilbehør. En masse bruger ting, så den lader vi bare ligge på bordet, der. Den skal vi bruge nu. Nok ikke så længe. I det her kabinet har vi plads til 2-3,5 tommes harddisk hernede. Vi får selvfølgelig kun brug for den ene af dem i det her tilfælde, men det betyder bare, at der er plads til mere, hvis du vil have mere plads i på et tidspunkt. Og så selvfølgelig også 2 SSD-pladser her, dem kommer vi ikke til at bruge nogen af, for vores SSD det er M.2, så den er installeret om på selve grafik, eller grafikkortet, siger jeg. Nu roller jeg igen. På bundkortet selvfølgelig. Men der er i hvert fald plads til det her. Og den nemmeste måde at arbejde med sit kabinet på, det er at lægge det ned. Så har du ligesom god plads til at få tingene ned, og det er let at arbejde med. Og vi har jo stort set det hele installeret på bundkortet nu, så den skulle være lige til at sætte ned i. Der følger 2 blæsere med i det her kabinet. En monteret i fronten og en monteret bagved, og så er der selvfølgelig plads til en hel masse mere. Men det bliver ikke så aktuelt for os, fordi vi har ikke nogen sådan all-in-one vandkøler eller noget i. Men jeg tænker, jeg har nogle Corsair-blæsere liggende, som jeg brugte i et gammelt system, som måske er lidt bedre end dem her. Og dem vil jeg godt give videre til dig. Så vi bytter de her 2 blæsere ud til at starte med, og så får vi nogle i, der er lidt bedre, larmer lidt mindre, og så har de også en rød farve, der passer med det her. Så det første, vi skal have gjort, det er at skrue de her 2 blæsere ud. Og fronten herude, den er lige til at tage af. Den skal simpelthen bare lige hive, så er den lige til at nappe af. Så lægger vi den til side. Så kan vi faktisk se for adgang til blæseren her foran og den om på bagsiden. Men det er sådan set bare at skrue dem ud. Der sidder 4 skruer i hver af dem, så skal de bare pilles ud. Så har vi fundet 3 nye blæser frem her, som jeg vælger at donere til Noras nye system her. De stikker jo så lige en lille smule uden for budgettet her, så de er ikke medregnet i det. Men jeg havde dem liggende, og jeg synes, de passer rigtig godt i systemet her. Så jeg har gravet dem frem over for min stak af gamle blæsere. Og så får vi monteret dem i stedet for. Så er vi faktisk ved at være klar til at få bundkortet i. Hvis du lægger kabinettet nu, så er det lidt lettere at bygge i. Nu har vi sat de nye blæsere i, så de er på plads. Vi skal have bagskjoldet her i, så hvis du hører den ud af pakken der, så skal vi nemlig have den installeret dernede i hjørnet. Yes. Og den skal så sættes ind i det hul, du kan se dernede i bunden, som passer rigtig fint i størrelsen. Og den skal sættes ind, så det sorte der, det vender ud af.
og så for indersiden. Og den anden vej rundt, tror jeg, den skal vende her. Sådan der, ja. Så dragtinget vender rigtigt. Okay. Og den kan godt være sådan lidt tricky at få på plads nogle gange. Så er vi faktisk klar til at få bundkortet ned i, at du kan jo næsten se, hvordan den skal vende, ikke? Og så kan du se. Det her, det er midten. Og der er et hul i bundkortet også der, der skal lines op med den der. Så hvis du vender den rundt med køleren opad. Yes. Og så det letteste, det er nok, når du skal til at dirke den ned der, at du tager fat i køleren, og så holder den der. Så kommer den hænder ikke i vejen nemlig. Den kan også kun lige være der. Og så ind, og så ud mod bagsiden der. Så har vi fundet alle skruerne frem, og et rigtig godt lille trick, det er at finde en skål eller et eller andet at hælde det ned i, sådan så du ikke har løse skruer over det hele, så bare hælde hele lortet ned i, så er det også lidt lettere at få et overblik over, hvordan, hvilke skruer der vi skal. Og der er også lidt strips med her, som vi kan bruge senere, når vi skal til at styre alle kablerne. Og der er selvfølgelig et hav af forskellige skruer hernede i, vi kan se på, men det er de her helt små nogen, som ligger, nu fylder mine fingre selvfølgelig rigtig meget, de her skruer. Så dem skal vi finde 9 skruer af de små der, til at skrue bundkortet fast med. Når man sætter bundkortet i her, så er det vigtigt, at man lige holder lidt styr på at få tingene ordentligt på plads. Der er som sagt 9 huller, skruehuller i bundkortet, som skal lines op med de gevinter, der er nede i bundkortet. Eller bundkortet. Jeg vrøvler meget i dag, åbenbart. Kabinettet! De er hernede, og i nogle kabinetter, der skal du altså selv installere de her små afstandsstykker nedenunder, men i det her kabinet, der var de installeret til at starte med, så det var ret let at få ned. Og en anden vigtig detalje, man lige skal sørge for, det er at få koordineret tingene ordentligt derovre bagved, sådan så udgangene på bagsiden af bundkortet kommer til at passe i det skjold, vi har sat i på bagsiden af lommen. Men vi har fået bundkortet mingleret fint ned på plads, og det sidder som det er nu, og så skal vi sådan set bare have skruet de der 9 skruer i, så bundkortet det er sikret ordentligt. Og det vigtigste her i forhold til de afstandsstykker bagved, det er at være sikker på, at der ikke er flere end dem, man rent faktisk skal bruge. For der er selvfølgelig en grund til, at de er der. De er for at sørge for, at selve bundkortets bagside ikke rører ved metallet i kabinettet, for det kan altså godt føre til nogle kortslutninger. Så problemet, der kan opstå, hvis man nu har en for meget af de der afstandsstykker på bagsiden, er, at den sidder og trykker op i kortet et sted, hvor det ikke er meningen, der skal være en, og så har du en kortslutning. Og i værste tilfælde et dødt system. Så vær opmærksom på, at de der afstandsstykker på bagsiden passer med de huller, der er i bundkortet. Så får vi skruet tingene i, og jeg har selvfølgelig prøvet en lille smule. Der er selvfølgelig ikke 9 skruer, der er altså kun 8. Der er 3 i bunden, 3 i midten, og så er der 2 øverst. Og det er lykkedes for Nora at opdage min fejl. Så vi er godt i gang med at få skruet tingene på plads nu. Så er vi klar til strømforsyningen, og den skal i fra bagsiden herom. Og der har vi selvfølgelig taget bagbeklædningen af allerede. Og der er også lidt en religiøs diskussion der om den blæser, man kan se, som nu er på toppen af strømforsyningen her, om den skal vende op eller ned. Men i det her tilfælde, så er der i bunden af kabinettet her et fint støvfilter. Så hvis vi vender den nedad, så kan den trække lidt luft ind der, og så blæse det ud på bagsiden. Så er det ligesom et lille kølesystem til sig selv, der kører der. Så hvis du hælder kablerne ud til den her side, og så bare skubber den ind på plads der. Der ja. Ja, lige præcis. Så kommer stikket ud på bagsiden der. Så skal vi sådan set bare line hullerne op der. Der er 4 skruer, der skal i. Så har vi fået strømforsyningen ind på plads, og som sagt en semimodulær strømforsyning. Vi kan se, der er lidt forskellige stik her. Der er selvfølgelig 2 af dem, der skal gå til bundkortet. Det er et 24-pins og et 8-pins. Og så er der faktisk også et enkelt PCI-Express-kabel her, som vi kan bruge til grafikkortet. Super lækkert. Så det eneste, vi har behøvet at tilføje ud over det, det er et enkelt SATA-kabel, som skal bruges til 3,5-toms harddisken. Så skal vi sådan set bare have ført de kabler op. Og i kabinettet her er der nogle rigtig fine kabelføringshuller her til at få kablerne ind med. Og så skal vi selvfølgelig have det lille 8-pins stik ind heroppe i toppen, så det lige kommer ind og vipper rundt. Men vi starter med det lille 8-pins, det er den her. Hvis vi får den sendt op, det er nok den mest besværlige af dem at sætte på. Sådan der, ja. Men 8-pins stikket, det er på plads til CPU'en dernede. Rigtig fint. Så har vi 24-pins stikket her. Det er lidt lettere, for der er en kabelgennemføringskanal lige ved siden af.
Yes. Smukt. Endnu en lille bonus. Nu har vi lige været ved at føre kablerne her, 24-pin stikket og så PCI Express stikket til grafikkortet, når det kommer i. Men så kom jeg i tanke om, at jeg havde nogle gamle kabelforlængere liggende til 24-pin og PCI Express. Og det er de røde, I kan se her. Så har endnu en lille donation til Nordsystem her. Så nu har vi altså fået nogle røde kabelforlængere på her. Det samler nok systemet en lille smule og får det til at se lidt bedre ud. Men altså som sagt, endnu en lille ting, der lige skal holdes uden for budgettet her. En bonus, som jeg fandt i min stak af gamle hardware. Næste trin, det er så at forbinde de stik, vi kan se her. Det er lydstikket her, et USB 3.0 til frontudtaget op i toppen af kabinettet, og så selvfølgelig til tænd- og reset-knapperne osv. Her vil jeg altså virkelig anbefale folk at finde bundkortmanualen frem, fordi det kan også variere lidt, hvor de forskellige producenter har sat de forskellige stik hen. Typisk er det altid i bunden af kabinettet. Men på det her kort har vi faktisk også muligheden for at tilslutte USB 3.0 på siden, så det gør vi i stedet for. Det er sådan lidt mere praktisk. Men vi kaster os over det næste trin. I forhold til at få de her frontpanels stik til at sidde i, så er det altså en rigtig god idé lige at kigge i manualen til bundkortet, for det kan også variere en lille smule, hvor godt det er vejledt på selve bundkortet. Nogle bundkort, der står det simpelthen på, hvad det er for nogle stik, der er til hvad, men det her bundkort, der bliver vi altså lige nødt til at have manualen frem for at se, hvorfor nogle stik, der skal sættes i hvor. Men hvis man har en lille smule engelskfærdigheder, så er det som regel til at kigge sig til. Det kan vi se her. Vi har fået stikken på plads dernede. Så har vi fået trukket kabler. De hænger godt nok og roder lidt der på bagsiden nu, men det kan vi altid lige rydde op bagefter. Vi har et lille kabel, vi mangler at føre endnu. Det er til den sidste harddisk der. Hvordan har det været indtil videre, Nora? Er det til at finde ud af at føre kabler også? Ja. Ja. Det er nogle små stik nogle gange, som man lige skal være lidt forsigtig med, at man ikke bøjer. Men hvis man tænker sig en lille smule om og ser sig for, så er de fleste ting faktisk lavet, så man stort set ikke kan sætte dem forkert i, medmindre man bruger lidt vold. Men vi springer videre til harddisken, og der er jo plads til 2-3,5 tommes harddiske dernede i bunden. Så hvis du trækker en af de der slæder ud, der ligger dernede i bunden, du kan selv bestemme, hvorfor en du vil have den siddende i. Nej, indtil den siger klik. Sådan. Så sidder den fint der. Så skal vi sådan set bare have trukket et strømkabel til den, og det er det kabel, du kan se, der hænger ned og ned langs bordet. Og hvis vi tager den nederste af dem og bruger til harddisken, der er et enkelt en af de stik, der skal trækkes op, nemlig til lyset. Så mangler vi sådan set bare lige at trække et datakabel ned fra harddisken af og om til bundkortet, og det er, du kan se, der ligger to pakker derovre. Det eneste, vi mangler nu, det er sådan set grafikkortet, og vi har strømkablet sættet lige her, klar til at komme i. I forhold til tilslutningen af harddisken, så er der på det her bundkort fire SATA-porte. Vi behøver så selvfølgelig kun at bruge den ene af dem. Vi har en harddisk, og så selvfølgelig M.2-drev, som sidder lige her. Som udgangspunkt kan man sige, at man i sin manual altid kan finde ud af, hvilken af de her porte, der er nummer 1, 2, 3 og 4. Som regel, så kan systemet godt finde ud af selv bare at tage den, hvor der er en harddisk i. Men vi har kigget i manualen, og den port, vi har sat den i her, det er nummer 1. Og så burde det være ret lige til. Men vi er klar til at sætte grafikkortet i. Og så måske lige få bundet kabler ned på bagsiden. Og så begynder det faktisk at nærme sig et færdigt system. Det sidste punkt på dagsordenen, inden vi skal i gang med at prøve, om det hele det fungerer. Vi mangler selvfølgelig også lige at få grafikkortet i, men det er ret lige til. Det er det indbyggede lys, som er med i kabinettet. Det er det, Nora står og roder med nu. En lille lysstrip, og der har du muligheden for i vores tilfælde både at slutte den til direkte på bundkortet, så det kan koordineres med det andet lys, eller så kan du sætte den til i kabinettet, så man kan skifte farven på lyset via en knap. Og nu har han valgt, at han gerne vil have den sat til, så han kan skifte på kabinettet, så det finder vi ud af. Hej, et lille indlæg for redigeringen her. Jeg sidder ved at lægge sidste hånd på videoen nu, og i stedet for mig, der sidder og snakker her, så skulle I egentlig have set installationen af grafikkortet, og så selvfølgelig den nervepirrende øjeblik, da vi starter computeren for første gang. Men den her lille forræder af et SD-kort har stukket mig i ryggen, så de optagelser er desværre gået tabt. Det var ellers super spændende og en trumsolo værdig, men det må I forestille jer i stedet for. Den her slags tekniske problemer er desværre umuligt at gardere sig 100% imod. Hvis I kommer til at mangle en guide til installation af grafikkort, så har vi lavet sådan en tidligere, og jeg smider selvfølgelig link til den både i beskrivelsen under videoen og så heroppe i hjørnet, hvis I er på YouTube. Og i stedet for, så springer vi direkte videre til afslutningen på den her video, hvor jeg tydeligvis er træt, for jeg begynder kortvarigt at kalde Nora for Nora.
Jeg har ikke fået kaffe nok den dag. Det må være min undskyldning. Men som sagt, her har jeg afslutningen i stedet for, og så beklager jeg selvfølgelig den tekniske fejl. Så er vi færdige. Systemet det står og summer lystigt over bagved, at jeg nu har fyret op for sit Steam-bibliotek allerede. Det er ved at installere spillene, så vi kan få det af lige om lidt. Det har taget os, hvad har det taget, et par timer, plus minus, med lidt pauser og instruktion, og vi har fået noget at drikke osv. osv. Men alt i alt, det er altså ikke raketvidenskab at samle en computer. Nord har stået for 90% af det, jeg har selvfølgelig guidet lidt undervejs, men det meste af det, det er altså Nord selv, der har stået for det. Hvordan synes du, det har været? Fedt. Ja, ikke? Det er lidt anderledes, i stedet for at gå ned i en butik og bare hive en ned fra hylden, ikke? Nu kan du sige, du har været med til at bygge den i stedet for. Men jeg har faktisk også en lille bonus til afslutningen her. Da jeg valgte komponenterne til computeren, der endte vi sådan lidt tilfældigt med at have en del MSI-komponenter i computeren, fordi det passer godt i den stil, som Nord godt kunne tænke sig at have, og så passer det også rigtig godt ind i vores budget. Men nu er vi så heldige, at vi har nogle gode kontakter rundt omkring, så MSI har været så venlig at sende en lille goodiebag til dig, Nord. Så hvis du venter lige her, så kommer jeg tilbage med dig lige om lidt. Nu er det jo faktisk ikke engang en goodie bag, det er jo faktisk en goodie kasse. Den er til dig, Nord, fordi du har været så venlig at være med i dag og vil deltage i vores lille projekt her. Det er selvfølgelig 100% Nords konfirmationspenge, der er gået til det her. Der er lige de små ting, som er kommet til ekstra. Jeg har fundet nogle blæser og de der kabelforlængere, som er kommet på. Men ellers, som sagt, budgettet på 10.052 kroner er det, vi har fået det her system bygget op for. Smid eventuelt en kommentar i kommentarfeltet under videoen, hvis I kunne tænke jer, at vi lavede nogle benchmarks eller en opfølgning på Nords system her. Men ellers så vil jeg lade noget kigge i kassen her og se, hvad det er, MSI har sendt til os. Nu kan vi vist ikke andet end at sige, at du er klar til at kaste over spil resten af sommeren. Du bliver den blegeste dreng i klassen. Du kommer til at sidde indenfor med alt det her grej i stedet for. Det runder af for den her video. Vi har været godt omkring. Videoen er blevet lidt lang, og formodentlig ender den nok med at være bidt over i nogle forskellige dele. Men tusind tak, fordi I fulgte med. Smid som altid spørgsmål og kommentarer osv. i kommentarfeltet under videoen, hvis der er noget, I har undret jer over undervejs eller har spørgsmål til. Så skal vi gøre, hvad vi kan for at følge op på det. Tusind tak til MSI, fordi de ville være med til at sende lidt ekstra lir til Nora efter den her tur. Og selvfølgelig også til dig, Nora, fordi du gad at være med og lade os bruge dine penge lidt. Nu får du selvfølgelig alt grad med hjem. Men, tak fordi du havde hjælp med. Helt sikkert. Vi ses snart i den næste video lige her på Twitch. Ses derude.